Hej, Lars Andersen her. Og i dag med lidt bedre nyheder, end der plejer at være, fordi det sker nemlig en gang imellem, at der er positive takter og begævede tanker, der kommer ud fra Christiansborg. Det er ikke alt sammen skidt, og det er ikke alt sammen det rene totalitære nonsens. Og øh, her for nylig har Alternativet nemlig foreslået, at de vil afkriminalisere alle stoffer til eget forbrug, efter portugisisk forbillede. Men lad os se, hvad Alternativets retsordfører, Sikantor Sedik, mener jeg han hedder, uden at slagte hans navn, lad os se, hvad han siger om forslaget. Afkriminalisere øh, narkotika til eget brug er to grunde. Det ene det er, at misbrug er et spørgsmål om sundhed, ikke straf. Vores øh, øh, misbrugere i Danmark er en af de mest udsatte grupper, og ved at kriminalisere dem øh, skubber vi dem endnu længere væk, endnu længere væk fra hjælpen og fastholder dem i den her onde cirkel af misbrug. Øh, og derfor er det afgørende, at vi rykker hele vores indsats fra Justitsministeriet over i Sundhedsministeriet, og man fremadrettet ikke kan få bøde og fængselstraf øh, for, øh, for, øh, for ved at bruge narkotika, men derimod kan få en behandlings- øh, en afventningsdom, at man kan få hjælp, så man kan komme på rette vej. Så er den anden grund til, at vi vil det, det er, at vi ser, at selvom vi har et forbud, og selvom vi har en rigtig, rigtig hård øh, linje i, i forhold til narkotika, så ser vi, at flere og flere unge benytter sig af narkotika. Og vi har set, at unge øh, tager stoffer, som de tror er det ene, øh, men i virkeligheden er noget helt andet, og vi har set flere dødsfald. Og ved at vi øh, afkriminaliserer afkriminalisere narkotika til eget brug, så kan vi også på samme tid oprette testcentre, så de unge kan henvende sig på de her testcentre med for eksempel en pille, eller med andet narkotika, og få at vide præcist, hvad det er for noget, de har med at gøre. Og der kan vi bruge anledningen til at også vejlede dem, rådgive dem og for eksempel tilbyde dem afvænding og den hjælp, som de har brug for. Så det, der bliver sagt, det er jo bare kort sagt, at man ikke skal straffes for at have stoffer på sig, hvis man kan at det er til eget forbrug. Altså, hvis man har 4 kilo kokain på sig, bliver man stadigvæk straffet, men hvis man har et par gram, så bliver det betragtet som noget til eget forbrug, og så er det ikke strafsystemet, der går ind og tager sig af det. Altså, man bliver ikke sat i fængsel, man får ikke bøder, man bliver sandsynligvis tilbudt med mere eller mindre frivillige midler en eller anden form for behandling, og det der med, at man skal tvinges i behandling, det er jeg jo også imod, men okay, træerne de vokser ikke ind i himlen, så stadigvæk, det her forslag er milevidt bedre, end det vi ellers ser på Christiansborg på narkotikaområdet. Nemlig, at man skal betragte, øh, at folk bruger stoffer som et sundhedsspørgsmål, ikke som et spørgsmål for politiet og for retssystemet. Så det er nogle super gode ting, som bliver sagt her, og det er helt sikkert noget i den retning, vi skal, hvis vi skal have en mere fornuftig narkotikapolitik i Danmark, hvor der er sundhed, hvor der er mere gennemskuelighed på stofmarkedet, hvor færre kommer til skade, og hvor færre egentlig også bruger øh, stoffer, bruger narkotika. Fordi det har nemlig den effekt, ser man fra Portugal, at alle de her ting, som man er rigtig bange for fra politisk side, de faktisk ikke sker. Altså, man går ikke direkte til helvedes øh, yderste cirkel af at øh, dekriminalisere narkotika, afkriminalisere narkotika til eget forbrug. Man får faktisk rigtig, rigtig mange positive effekter ud af det. Og man kan for eksempel se i øh, nogle af de studier, der er lavet i Portugal, hvor man har kørt netop den her linje siden 2001, at øh, narkotika dødsfaldene øh, i 2017, som det er opgjort her fra European Drug Report, i Portugal, de faktisk er rekordlave i forhold til, hvad de er i resten af verden og Europa. Altså, Portugal har seks dødsfald per 1 million indbyggere i indbyggernes alder 15-64 år, og det kan man så sammenligne med lande, som vi kan finde Danmark hernede et eller andet sted, som har omkring 60 dødsfald per 1 million indbyggere. Det vil altså sige, at det er en faktor 10 til forskel mellem Danmark, Danmark og Portugal, imens Portugal har den her narkotikapolitik, og imens Danmark har politikernes yndlings narkotikapolitik, nemlig straf, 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 mere politi, mere politi og større domme. Så der er et eller andet, der ikke helt virker øhm, på den måde, som politikerne i Danmark og rigtig mange vestlige lande griber an på. For eksempel også... Øh, USA hernede i bunden, de har øh, helt op til 180, over 180 øh, narkodødsfald per 1 million indbyggere. Og hvis der er noget, øh, de har i USA, så er det rigtig stramme og rigtig hårde øh, love og sanktioner i forhold til, at folk tager stoffer, og folk de bruger andre rusmidler end alkohol. Så øh, man kan se i forskellige øh, undersøgelser, at det faktisk hjælper rigtig meget at gøre lige præcis det, som Alternativet nu foreslår. Og i en, øh, i en anden rapport fra Cato-instituttet, øh, som jeg også linker til i beskrivelsen, der kan man i konklusionen læse det her. Og nu læser jeg op på mit allerbedste skoleengelsk. Conclusion. None of, none of the fears uh, promulgated by opponents of Portuguese, Portuguese decriminalization has come to fruition. whether of many the benefits predicted by drug policy makers from um, instituting a, decriminal, a, decriminal, a decriminalization and decriminalizing regime has been realized while drug addiction usage and associated pathologies continue to skyrocket in many eu states those problems in virtually every The relevant Category has been either contained or measurably improved within Portugal since 2001. Altså det der står, det er, at alle de frygter, den frygt man havde i forhold til at lave den politik, som Alternativet nu foreslår, ingen af de ting har faktisk vist sig at holde stik. Men på rigtig mange målepunkter er tingene blevet bedre i Portugal, efter man har dekriminaliseret stoffer. Det vil sige, at man jagter ikke øh, narkomaner mere, som man har en tendens til at gøre i Danmark og andre lande, altså stresser samfundets allermest udsatte mennesker med straf og politi. Og når man ikke gør det, så bliver de sundere, og de har en større tendens til at kunne opsøge hjælp, fordi de ved, at de ikke i samme omfang bliver straffet og kørt rundt i manesien af politiet, når de bliver taget i besiddelse af stoffer for det som Siddig øh, her han øh, foreslår, det er jo ikke at alle stoffer bliver lovlige som sådan, altså selve forsyningssiden, altså salgssiden af ligningen er stadigvæk kriminaliseret, det, er ikke, det, det han foreslår er ikke at man legaliserer stoffer, så man må sælge dem man legaliserer kun øh, eller dekriminaliserer kriminaliserer forbrugssiden, sådan at man ikke i samme omfang bruger politiet og retsvæsenet til at komme efter noget, der egentlig er et sundhedsproblem og ikke et kriminalitetsproblem. Så der er altså fuldstændig hardcore beviser på, at det virker det her. Det er ikke noget, man sådan sidder og drømmer op i en eller anden liberal rus. Der er evidens for, at det virker i Portugal. Der har man gjort netop det, som bliver foreslået her, og verden ramler ikke sammen. Det bliver faktisk bedre. Men der er selvfølgelig det, at man skal have overbevist nogle andre for, at det her forslag kan komme igennem, fordi lige nu er det hvis nok kun Liberal Alliance og Alternativet, der på nogen måde synes, at det her det er en god idé. De, kan man sige, almindelige politikere, de politikerne på midten af dansk politik og sådan lidt til venstre i socialdemokratiet, de mener desværre stadigvæk nogle fuldstændig håbløst idiotiske ting om det her det skal vi se et eksempel på nu her, hvor vi har en socialdemokrat, der fortæller lidt om sin holdning til den her sag. Lovliggøre hårde stoffer. Vi taler her om kokain og andre, som jo er dybt, dybt skadelige. Vi skal ikke sende et signal til vores unge om, at det er lovligt at besidde det og bruge det til eget forbrug. Vi skal bekæmpe dels de bagmænd, som jo er typisk er den organiserede kriminalitet. Og så skal vi selvfølgelig sørge for, at de unge, der er på vej ind i et misbrug, at, at de får en afskrækkelse, men selvfølgelig også får mulighed for at få behandling. Så næsten sikkert som et svejsisk præcisionsur går Socialdemokraterne ud og siger, at det her de synes de er en vildt dårlig idé, fordi de vil gerne sende et signal om, at stoffer er skadelige, og det er ikke noget, man skal begynde, begynde på. Men hvis der er noget signallovgivning er, så er det simpelthen retarderet. Altså at sende signaler igennem lovgivning, det er ikke det, man skal bruge lovgivning til. Man skal bruge lovgivning til at komme efter folk, der skader andre mennesker. Og det gør man altså ikke ved at tage nogle stoffer. Men hvis man bruger øh, Socialdemokratens, nu kan jeg ikke engang se, hvad han hedder, men hvis man bruger hans logik på alt muligt andet så kan man jo også sige at øh, alkohol det er det er skadeligt. Hvorfor skal det så ikke være ulovligt? Vi sender jo lige nu et øh, signal til folk om at øh, de godt må bruge alkohol, og det er en god idé, fordi det er jo ikke ulovligt, men det er stadigvæk skadeligt. Hvorfor øh, ulovligt gør vi ikke andre ting? Altså, hvad med, med McDonalds? Det, det er faktisk heller ikke særlig sundt nødvendigvis at spise fed mad, der drøber i friture, frityre, fed. Øh, fed. Hvorfor er det så lovligt? Altså, hvordan forsvarer han det ene uden at vil mene det andet også? Det er jo fuldstændig tåbeligt. Og tåbelighederne, de fortsætter også øh, nede i, øh, i artiklen her, øh, hvor en venstre mand, nu skal jeg se om øh, man kan finde, jeg kan finde ham. Jo, ja. her. Øh, og Venstre skriver, øh, og Venstre siger ingen grund til at ændre loven, som alternativet foreslår. Jeg mener, det er helt skævt. Man skal jo ikke afkriminalisere det at tage narkotika, som om det er et argument i sig selv. Man kunne jo i virkeligheden sige, at vi fuldstændig kan slippe for alt kriminalitet i Danmark ved at gøre det lovligt. Det er simpelthen bare sådan en dum rådholdning at have. Altså, der er forskel på kriminalitet. Noget kriminalitet skal selvfølgelig være, altså være ulovligt og fortsat være kriminaliseret. At voldtage andre, det er forkert, fordi man skader andre, at stjæle andres ting er forkert, fordi man skader andre. Så det er jo faktisk det, han sidder og sammenligner, det at tage en bane kokain en lørdag aften med, at om vi kunne lige så godt legalisere voldtægt, fordi så kunne vi også komme voldtægtstatistikkerne til livs. Sådan kan man ikke opgøre det. Og det viser, at man har en meget, en meget ringe sådan filosofisk, principiel forståelse af, hvad forskellige handlinger de indebærer. Fordi han sidder jo implicit om her, øh, nej det skulle sgu Inger Støjberg, der siger det. Ej Inger, det går sgu ikke. Nogle gange mener du noget fornuftigt, men det her var ikke en af gangene. Inger øh, mener altså i virkeligheden, at det at tage narkotika, det kan sidestilles med andre former for kriminalitet, hvor man skader sine medmennesker. Og det er jo ikke tilfældet. Guffende fra Inger støjbærer fra Danmarks Liberale Parti. <laughs> altså prøv at tænke at være et liberalt parti men at man vil putte folk i fængsel for at putte noget i sin egen krop. Det er sådan, så har man ikke helt forstået, hvad liberalisme egentlig går ud på. Og så kan vi hoppe lidt længere til højre nu. Eller og det er det overhovedet til højre? Det er bare samme surdej og samme suppe. Fordi Nasser Carter her fra det konservative folketing, han øh, har lagt, en øh, eller partiet har lagt et billede op, hvor han siger, vi skal aldrig lovliggøre stoffer til eget forbrug udråbstegn. Det skriger til himlen, at nogle partier vil lovliggøre hårde stoffer. Vi skal tværtimod straffe pusherne hårdere. Og så siger jeg bare, har det her virket? Har vi fået et mere sikkert, et bedre samfund, hvor der er færre, der bruger narkotika, hvor der er færre, der bliver afhængige, hvor der er færre, der dør af det, af den politik, som Nasser Carter, han foreslår? Nej, det har vi ikke. Vi har fået det stik modsatte. Altså alt det som Nasarka gerne vil, det får han det modsatte af med sin politik, så der er et eller andet han ikke helt forstår i forhold til økonomi og i forhold til årsag og virkning, fordi han får det modsatte af hvad han vil have, og det er også som om han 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 ikke mener at bruserne skal straffes i det her forslag der er blevet fremsat, og forslaget der er blevet fremsat siger jo ingenting om at legalisere eller slække på nogen måder imod salgssiden af ligningen her, det er udelukkende noget om stoffer til eget forbrug, men det mener Nascarter altså ikke. Man skal bare gøre det samme, som man altid har gjort, og så får vi nok nogle andre resultater, hvilket en eller anden på et tidspunkt har sagt, at definitionen af sindssyg. Altså at gøre det samme igen og igen, og så forvente at få øh, andre resultater. Men det er altså det, som Nasser Carter, han mener om narkotika dybt tåbligt, dybt skadeligt, og politikere, de viser bare på den her måde, at de ikke kun er ude af stand til at tænke principielt og i stand til at sådan teoretisk analysere årsag og virkning. Altså alle, der har noget økonomisk indsigt, kan se, at forbud imod stoffer, det skaber urene stoffer, det skaber dødsfald, det skaber bandekrig, fordi det er en, en sort et sort marked, hvor det er voldsparate bander, der sidder på markedet. Men det kan politikere ikke se, og de kan heller ikke se, de kan ikke engang slå op i en tabel over lande, der har lavet de her øhm, lovgivninger, de har dekriminaliseret og gjort nogle andre ting, end de, de selv er vant til. De kan ikke engang se rent empirisk, at det virker. Så jeg ved nærmest ikke, hvordan man skal nå folk som Inger Støjbær og Nasser Carter, men det kan være, at de bliver klogere med tiden, eller at de simpelthen ikke bliver valgt i Folketinget. Man kan håbe på begge dele. Det var alt for i dag. En lidt god nyhed, og så lidt malurt i bæret. Men tak fordi I så med, og vi ses i næste video.